Vi skal så se på vejret den onsdag den 15. januar omkring kl. 13. Og vi kan se, at vi har et lavtryk her nordvest fra Storbritannien, og vi har et højtryk her nordøst for Danmark. Så har vi noget varm luft, der blæser sydfra, og vi har noget koldt vest, der kommer nordøstfra. Desuden kan vi så se, at vi har en koldfront her. Det vil altså sige, at vi har noget koldt luft liggende her bagved, og vi har desuden en varmefront her. Det, der så sker her ved den lille, det er en okkluderet front, og det er et resultat af, når koldfronten her overhaler varmefronten, og dermed skubber den varme luft opad. Og se her okkluderet front, som vi også ser her, det kan skabe noget nedbør. Så vi kan regne med noget nedbør her i Sverige og en del af Norge. Så ser vi desuden også nogle nedbørspletter her, de gule pletter. Og det er et resultat af den varme luft, der kommer sydfra, og den kolde luft, der kommer nordfra, som skaber det her nedbør. Ja. Så ser vi her torsdagen. Der ser vi så, at koldfronten og varmefronten har bevæget sig hen over en del af Danmark. Og det vejr, der bliver skabt ind imellem koldfronten og varmefronten, det skaber et varmere vejr end omgivelserne, altså herude omkring. Så det vil sige, at der vil være et lunt vejr her, og det rammer så en del af Danmark. Så nu har vi så den okkluderede front liggende herop, og det skaber derfor noget nedbør. Og så alt afhængig af temperaturen, så skaber det jo sne eller regn. Vi kan se, at den kolde luft har ændret sig lidt og kommer nu mere fra en sydøstlig retning. Så ser vi her på fredag den 17. januar, og der ser vi så, at den okkluderede front har bevæget sig ind over Danmark. Og det skaber så en form for frontnedbør, og på grund af temperaturen, så vil det falde i form af sne. Og vi kan igen se, at retninger, eller den kolde vind, den kommer nu her fra sydøstlig retning, og den varme luft kommer fra sydvestlig retning. Og lavtrykket har bevæget sig en del mere mod øst, og højtrykket en lille smule mod nord. Så altså vejret den 17. januar, det bliver sne i Danmark. Ja. Det her, det er altså et kort over temperaturen den 17. januar, og den viser, at vi har noget varmere luft her, noget lidt koldere luft her, og så den koldeste luft heroppe af. Og på vores kort før så vi, at lavtrykket lå her, og højtrykket lå her. Og normalt kan det så også være, at ved et lavtryk er der en forholdsvis varmere luft, end ved højtrykket, hvor der kommer koldt luft. Og Danmark ligger jo så her lige midt imellem den varme og den kolde luft. Og det kan være et resultat af den okkluderede front, som ligger hen over os. Så ja, men fredag den 17. januar vil temperaturen altså ligge mellem de her 0 til 5 grader over